velkommen til det her to-tema, og hvor vi den her uge har underlandet ulovlig fiskeri. Jeg vil lige starte, før vi går i gang med alt det andet, og vise, hvor meget en ulovlig fisk tjener, så I ligesom får et indblik på det. Vi kan fx se her i den nordlige del af Stillehavet, hvor en normal fisk, en ulovlig fisker, cirka tjener omkring de $3.250 om dagen. Det er fordi, at der er nogle rigtig truede dyr, der er fx en blåfindet tun, som er rigtig dyr. Så har vi det vestlige del af den vestlige del af centrale Stillehav, hvor en normal fisker cirka tjener omkring de $1.600. Og det er simpelthen fordi, der er rigtig mange, der fisker der. Der er stadig nogle rigtig gode fisk, men der er så mange, der fisker der, så derfor får de så meget. Men det er jo stadig okay. Og så har vi den sydlige del af Stillehavet, hvor det normalt fisker, hvor en ulovlig fisker cirka tjener omkring de $2.250 om dagen. Der er også nogle rigtig truede dyr der. Der er bare ikke så mange af dem, og det fortæller så ikke så meget. Og nu vil vi gå over til et interview med Greenpeace-aktivist Kim Christiansen med vores sædvanlige gode værk, Anja Andersen. Hej, jeg står her sammen med Kim Christiansen, Greenpeace-aktivist. Han leder en kampagne af Greenpeace mod ulovligt fiskeri. Jeg vil nu stille ham nogle spørgsmål. Kan du fortælle os lidt om, hvad Greenpeace gør ved ulovligt fiskeri? Ja, altså hvis vi observerer noget ulovligt fiskeri fra en af vores både, så dokumenterer vi det på film, og så undersøger vi det. Og så giver vi det til myndighederne og opfordrer dem til at gøre noget ved det. Kan du anbefale noget, vi som borger kan gøre mod ulovligt fiskeri? Ja, altså hvis man ser noget ulovligt fiskeri, så er det virkelig vigtigt, at man anmelder det til Erhvervs- eller Miljøstyrelsen. Og det skal man gøre lige med det samme. Tak for din tid. Jeg vil nu gå videre til Mette Poulsen, som er fiskekontrollør. Hej Mette. Jeg vil nu stille dig nogle spørgsmål inden for ulovligt fiskeri. Ja. Hvad gør I for at opdage ulovligt fiskeri? Mine erfaringer som fiskekontrollør siger, at når der bliver sat nogle ulovlige redskaber, vil det ofte være de samme steder, de bliver sat. Og ulovlig fiskeri kan være meget svært at opdage. Nogle gange skal man lægge sig på lur i sivene eller gemme sig for at opdage det. Og det er ofte store garn og roser uden navn og ja, med fisketegn, som ikke er blevet betalt, som er meget ulovligt. Hvorfor er det så vigtigt at stoppe ulovligt fiskeri og piratfiskere? Det er meget vigtigt at stoppe ulovligt fiskeri, for hvis overfiskningen fortsætter på den her måde, vil det ende med, at vores hav er tømt for fisk. Og det vil sige, at vi får tomme havne, fiskebyer, som går i stå, og forretninger, som lukker. Hvilke fiskearter er mest truede? Det er ålen og tunen, som er mest truede i Danmark og Europa. På landsplan er det ålen, som er mest truet, og nogle steder er det også blevet forbudt at fange den. Og så torsken er også en meget truet art i Danmark. Er antallet af ulovligt fiskeri stigende? Antallet af ulovlige fiskeri er faktisk ikke stigende, men så dem, der laver ulovlige fiskeri, de kan være meget kyniske. Men fiskekontrollen har også modtaget mange flere anmeldelser. I 2012 modtog fiskekontrollen i Danmark omkring de 500 anmeldelser, og i 2015 har fiskekontrollen modtaget over 700 anmeldelser, så det er et godt fremskridt. Hvad er straffen for ulovligt fiskeri? Det er ganske simpelt. Det er 3 ting. For det første får man en kæmpe stor bøde, og for det andet så får man konfiskeret sin fiskerose, og for det tredje så kan man få frakendt sit fisketegn op til 1 år. Tak for din tid med det.